I mange og små bare det. Hvad mangler det her gang? Altså, vi kunne bruge det arm. Mangler kroppen, mangler bindarbejde og mangler masser. Okay? Og først er det her, kigger det her, klar, og det her klar. Bid, det sagde faktisk det her. Det prøver jeg. Okay? Først er sagde det, det nu her. Og kommer her, det er det faktisk. Det er det her. Okay? Ja, det er det her. Og så går se, prøv at kigge på bindene. Kroppen, man bliver bindende, og så kroppen, arm, samtid, og kroppen, det sidste. Okay. Og I har mangler, det sidste. Og arm, arm bytter din kroppen. Kigger det arm her. Det arm bytter din kroppen. Kigger det her. Okay, det her fylder kroppen. Okay. Kroppen fylder, hvad? Kroppen fylder bindende vej. Fra højre, skifter til venstre. Højre, skifter til venstre. Det er det. Okay? Yeah. Så får de mange bygger på det. Okay? Højre, og så er det her. Er I med? Og så arm på det faktisk der her. Og hvad er det, der mangler? Hvad I gør? I gør det, det man kan kigge. Ja, over det. De mangler power. Hvad skal I gøre? Ja, hvad skal I gøre? Det der sker er, at I kommer til at kotte nogle gange, så man bare kommer direkte op i luften. Ja. Det der vigtigt er, at I kommer med rundt i stedet. Ja. Og så vejer de det til sidst, og vejer de prøver at gribe og krætje det her. Fordi I kan det, I gribe og krætje her. Når du slår ud, så bør du gå din vej. Automatisk vil gå din vej. Og sammen har spillet for stress. Det kommer her. Okay. Og så her. Når du har armbøjde, kigger hvordan man kan fungere her. Det er din vej. Se. Det er din vej. Okay? Okay? Det er her, man. Så kigger igen. Ikke ned under sådan her, men ind i bolden. Sådan der. Ja, men det er en topspring, kan man sige. Ja, topspring. Det er en vist topspring. Det her. Okay? Og klar. Man må ikke have mange, der læser.